Jeg har tænkt simpelthen så meget over det de sidste par dage. For jeg synes altid, det er det sværeste at svare på, det der med, hvad der har inspireret en mest, fordi man har bare været igennem. Altså, min far, han er guitarist og musiker, så jeg er vokset op i et øvelokale på tur i backstage-lokaler, så jeg har ligesom bare hørt så meget musik i mit liv og været alt muligt igennem. Men da jeg så tænkte over, sådan, her startede jeg, og det her lytter jeg til nu, og sådan her er jeg i dag, så var der faktisk en ting, der ligesom stod ud, og det var, jeg sang gospel i Jerusalemskirken, for da jeg var 9 år gammel, og har sunget, indtil jeg var 15 eller sådan noget. Så gospelmusik har altid været sådan en, hvad skal man sige, det jeg kommer fra, sådan sangmæssigt. Jeg kan huske, jeg tror jeg var sådan noget 10 år gammel, der kom det her gospelkor fra Chicago, som hed Soul Children of Chicago, som bare, altså, det var det svedigste dag. Altså, jeg var 10 år gammel, der kom det her kæmpe kor, og de var alle sammen sådan noget, de har været mellem 15 og 25, og kom i deres, hvad hedder det, basketball jerseys, og havde koreografier, og så bare mega svedige ud. Og sang religiøs musik, men på en moderne måde, som hvad skal man sige, man kunne relatere til som ung og barn. Og hvis jeg tænker over de ting, som inspirerer mig helt vildt meget nu, og som har inspireret mig gennem alle mine faser, så er den der Chicago gospel soul, altså old school, meget sådan organiske hip-hop og soul-musik, noget, der sådan har været en rød tråd igennem altså det meste af mit liv, faktisk, jeg tænker over det, ud over alle de andre ting, jeg også har været ude i. Så altså, det er helt klart sådan et øjeblik, der står mega klart sådan ret tidligt i min barndom. Og det gik op for mig, fordi sådan for tiden, så er det, apropos Chance the Rapper, som jeg lige har anbefalet, så No Name, en anden kvindelig rapper fra Chicago, BJ the Chicago Kid, Common, tidlig Kanye West, alle de ting der er noget, som jeg har lyttet til løbende og lytter rigtig meget til nu. Udover det, så har jeg også været ude i, jeg havde en periode, hvor jeg var mega singer-songwriter-agtig. Jeg startede med at skrive sange på værelset på et klaver og guitar, og var kæmpe Beatles-fan, kæmpe Donny Hathaway-fan, kæmpe Carole King-fan, Aretha Franklin, alle de gode sådan, sangskrivere, den gode sang, og den altså, dygtige musikere. Så var det totalt hip-hop-hoved. Motown-freak. Og selvfølgelig R&B og alle de store diva-sanger. Whitney Houston er også en mega inspiration, og helt klart sådan min nummer et heltinde, hvad sådan, altså sanger angår. Ja, men jeg kan, altså, hvis jeg skal tænke på nogle live ting, hvis jeg helt klart sige den plade, som hedder Generation X, tror jeg, med Walt Whitman and the Soul Children of Chicago, den plade er helt klart sådan en ting, der stod ud, og Abbey Road, Songs in the Key of Life med Stevie Wonder, også bare sådan en af de plader, jeg har hørt allermest i mit liv. Og jeg kan også huske, jeg ved ikke, om jeg kan huske de MTV live sessions, der var sådan noget start 90'erne, start 2000, eller slut 90'erne, start 2000. Og igen, Alicia Keys, igen en, som gør igen hele mit liv. Hendes live session med MTV var også en af de der ting, der bare har påvirket mig mega meget i forhold til at kunne have et live mini gospelkor med, og live stryger, og have rapper med, og blande alle de her genre med klassisk musik og gospelreferencer og hiphop. Så jeg har helt klart været alle mulige hjørner igennem, og blevet præsenteret for sindssygt meget
musik via min far, men også har jeg ligesom også selv været ude af alle mulige mærkelige hjørner af musik, som måske ikke ligner, at de har noget med hinanden at gøre, men på en eller anden måde alligevel godt kan samles. Og jeg tænker, jeg har lyst til at eksperimentere med senere i min karriere. Jeg har lyst til at eksperimentere med en strygekvartet, og jeg har lyst til at eksperimentere med et live gospelkor. Jeg har lyst til at prøve at blande et live band med programmeret trommer og så videre. Fordi jeg tror på, at det alt sammen er noget, jeg er blevet inspireret af. Det er noget, der alt sammen kan blive samlet i via min stemme og den måde, jeg er blevet inspireret af de her forskellige ting på. Jeg kan godt lide at meditere, jeg kan godt lide at gå lange ture, når jeg skal øve mig i at sætte tid af til det. Det har jeg helt klart gjort rigtig meget. Men jeg tror, altså at rejse for mig er helt klart sådan nummer et. Inspiration og, hvad hedder det, jeg synes altid på en eller anden måde, når man har været ude at rejse om det i 4 dage eller 2 uger eller en måned, at det altid, at man kommer tilbage og føler, at man på en eller anden måde er blevet sådan en lidt nyere version af sig selv, og der er et eller andet, man ligesom har. Der er en gammel version, man har efterladt, og man kommer tilbage og er et eller andet nyt via de ting, man har oplevet, eller nogle ting, man har bearbejdet underbevidst, fordi altså, jeg tror bare, det er så vigtigt som menneske generelt, men også bare som kreativ, at være, altså komme ud af sin, hvad skal man sige, comfort zone, altså lille bitte København, ikke? Det er så nemt at komme, altså byen er ikke så stor, og alle kender alle. Så jeg tror, at det der med at komme et sted hen, hvor man siger, okay, kæft mand, der er virkelig mange mennesker her, og folk har en anden måde at leve på, og hører noget andet musik, spiser noget andet mad, lever bare på en anden måde, det er helt klart sådan, tror jeg, en af de største ting, der påvirker min måde at skrive sange på, fordi det er ikke nødvendigvis, fordi jeg tager ud og rejser for at sige, nu skal jeg have inspiration til min musik. Men jeg prøver at tage til Italien en gang om året, i hvert fald for at besøge min familie. Og så står den på familiebesøg, og det er ikke nødvendigvis, fordi jeg sidder i et rum og tænker, nu skal jeg bare have en meget inspiration til min sange. Men fordi at jeg lige pludselig kommer ud af min altså man kommer nemt ind i en rytme, som hedder at stoppe om morgenen og gå ned og købe en kop kaffe, altså og hænge ud med sine venner i København, og man kommer måske ikke lige så meget ud i naturen at gå, fordi det er altid dårligt vejr i Danmark, eller glemmer at sætte pris på jeg ved ikke, nogle af de hverdagsting, man har. Så jeg tror, ja, det er helt, helt vildt lang måde at sige på, at rejse, tror jeg, er min sådan største inspiration i forhold til musik. Fordi jeg tror, man udvikler sig personligt, som gør, at man skriver nogle andre ting, end man ville have gjort, hvis man blev ved med at være det samme sted for evigt. Og det, altså, det er alt, hvad det indebærer. Kultur, mad, vejret. Vejret er en kæmpe ting for mig. Altså, jeg bliver så påvirket af, altså, hvis det er dårligt vejr sådan der hele tiden, så altså, skriver jeg ikke andet end depri-ting. Og jeg er egentlig ret glad det meste af tiden. Jeg er ikke sådan en, der går og jeg har i hvert fald ikke lyst til at søbe i og være trist hele tiden, selvom jeg bliver påvirket regnvejr. Og så sprog er også, altså, jeg tog sproget, taler flydende italiensk og dansk, og så også engelsk selvfølgelig, via jeg skriver på engelsk, men også at jeg rejser rigtig meget frem og tilbage mellem Danmark og USA, og jeg har haft en engelsk onkel og så videre. Så sprog er også en kæmpe stor del af, tror jeg, at udvikle sit sprog, når man skriver. Og når man snakker og har samtaler med sine venner og familie osv.